Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en halv makeup. Ja. Yeah. Så jeg skal lægge min version af Majas makeup på den halvdelen af Emilys ansigt, og så skal Maja lave hendes version af min makeup på den anden side af Emilys ansigt. Jeg er bange. Og det skal du også være. Massage. Jo. Okay, ja. Så jeg skal imponere min far fra i dag. Oh yeah. Wow, det ligner min makeup på en prik. Kan du åbne det ene øje? Jeg så en prik på hver mig. Det skal jeg åbne. Wink to the camera. Skal jeg åbne? Hvor ser du sådan det streg? Det er bare inspireret. Du er meget hurtig. Mm. Yep. Der er så meget eyeliner i dit hoved, men jeg kan godt lide det. Skinny eyes om morgenen. Your face is bright like a shining moon. Du ligner Frida Kahlo. Godt. Jeg vil gerne se det. Hvornår kan jeg se det? Det sidste glimmer much. Wow. Mere. Ej, det begynder også at matche lidt op. Ja. Smukt. Kan du kigge op? Nogle gange. Kom lige med en stor børste. Kan jeg farve, ja. Åh, jeg kan se, hvor sort! Men den her, den er tynd. Det er den der eyeliner. Okay, den er blevet lidt funky, den der øjensky. Den er blevet lidt længere, end jeg ville have lavet den, men... Well, shit happens. Du har sådan en lille hul her. Jeg har et hul! Jeg har et hul! Slag highlighter ind i hullet. Jeg kan godt mærke min hul nu. That's what she said! Det er jeg glad for at høre. Så. Det er faktisk lidt på noget. Er det? Ja. Moisturize my lips! Du må også gerne åbne munden lidt. Bare sådan afslappet. Bare afslappet åbne munden. Afslappet nu, mom. Du skal sidde normalt. Nej. Jeg kan også tage det. Du får en pensel i øret om lidt. Okay. Den der, den er veldig fast. Åh, oh, nej. Fuck, man. Du kan ikke bruge den her til at fjerne det. Det er med øjnet. Sådan. Perfekt. Jeg tror... Er færdig? Jeg tror, vi er færdige. Jeg har ikke engang set. Skal jeg se det nu? Jeg er bange. Okay. Wow. Du skal også kigge på hele ansigtet, jo. Nå ja. Ej, men... Hvad sker der? Ligesom... Jo, så... det er et fact. Jeg elsker det. Synes du, jeg har levet op til forventningerne? altså... Det er gået okay. Det er ikke helt ligesom... min ser ud. Men... der er streg hele vejen over, det har jeg altså ikke. Jeg glemmer. Ellers er det meget godt. Det er meget godt. Godt ramt.
altså en point. Det er perfekt. Ja. Altså, jeg synes, det du har lavet er flottere end det, jeg har lavet for mig selv. Men det var også to forskellige ting. Det er sådan, jeg tror, det er sådan, jeg ved ikke, om det er sådan, jeg ville have gjort det på mig selv. Jeg tror ikke, det er sådan, jeg ville have gjort det på mig selv. Så nogle gange, så tager det lidt overhånd, så er der sådan lidt af sådan hele vejen rundt på hovedet. Nå, men jeg ikke, det bliver altså bare lækkert. Jeg tror ikke, så bare lidt altså. Jeg vil gerne se min hoved. Ellers er jeg meget tilfreds. Men det er heller ikke, det er ikke helt ligesom din lidt omtolkede. Jeg er også tilfreds med det, jeg selv har lavet. Det forstår jeg godt. Altså, det klæder dig, men også kun dig. Men sådan noget skal du kunne tage noget inspiration fra det også. Ja, men jeg tror lige, at jeg skal sådan se videoen igennem og tage nogle tips. Det er lidt sådan edgy, det er lidt sådan artsy, det er lidt ligesom sådan... Jo, men altså... Det er så godt, tror jeg. Er du tilfreds? Jeg er meget tilfreds. Nå, hvilken side synes du har vundet? Jeg tror din vinder. Det er bare... Jeg ved det ikke, jeg kan lide begge to. Det er bare godt. Ja. Det er bare... Jeg er så en fan af det her øjenbøring, så... det fortsætter, se. Ja, det fortsætter. Så en lille klump. Kan jeg se begge to? Nej. Jo. Okay. Jeg ser begge to. Tak fordi I så med. Don't forget to like, comment, subscribe. Comment down below. Hit that notification.